Vi skal være sammen om en tekst fra Lukas evangeliet, som er søndagens tekst fra Lukas evangeliet kapitel 22 fra vers 24. Og så læser jeg lige to vers mere for sammenhængens skyld til sidst. De kom også i strid om, hvem af dem, der skulle regnes for den største. Da sagde han til dem, folkenes konger hersker over dem, og de, som udøver magt over dem, lader sig kalde velgørere. Sådan skal I ikke være, men den ældste blandt jer skal være som den yngste, og lederen som den, der tjener. For hvem er størst? Den, der sidder til bords, eller den, der tjener? Er det ikke den, der sidder til bords? Men jeg er blandt jer som den, der tjener. Jeg er det, der er blevet hos mig under mine prøvelser. Og ligesom min far har overdraget mig riget, overdrager jeg det til jer, for at I skal spise og drikke ved mit bord i mit rige, og I skal sidde på troner og dømme Israels 12 stammer. Simon, Simon, Satan gjorde krav på jer for at sigte jer som hvede, men jeg bad for dig, for at din tro ikke skal svigte. Og når du engang omvender om, så styrk dine brødre. Simon Peter sagde til ham, Herre, sammen med dig går jeg gerne både i fængsel og døden. Men han svarede, jeg siger dig, Peter, han når ikke at gale i nat, før du tre gange har nægtet, at du kender mig. Amen. Lad os bede. Jesus, vil du holde os fast hos dig? Vis os i dag virkeligheden i Satans ønske om at få os tilbage. Og vis os din magt og din kærlighed. Tak, at du er større end Satan. Vil du lære os at blive hos dig, flygte til dig og blive i din kærlighed. Amen. Vi vil i dag prøve at lytte til teksten som Peter. Og så prøve at få budskabet fra første søndag i fasten ind i sindet på den måde. Kristne må regne med kamp og prøvelser. Og Satan er en fjende, og han vil herres. Peter skriver i sit første brev, kapitel 5, vers 8-11, vær overvågne og på vagt. Jeres modstander djævlen går omkring som en brølende løve og leder efter nogen at sluge. Stå ham imod faste i troen. I ved jo, at de samme lidelser rammer jeres brødre her i verden. Og når I må lide her en kort tid, vil alt nådes Gud, som har kaldet jer til sin evige herlighed ved Kristus Jesus, selv udruste, støtte, styrke, grundfeste jer. Magten er hans i evighed. Amen. De havde lige fået nadveren. Jesus havde sagt, send brødet rundt. Tag noget af det hver især. Dette er mit legeme, som gives for jer. Så havde han sendt et bæger rundt med vin. Så havde han sagt, det er mit blod, som gives for jer. Det er den nye pagt. Drik alle heraf. Det er den nye pagt ved mit blod, som udgives for jer. Den nye pagt. Den gamle pagt kendte Peter godt. Det var løfterne til Abraham. Det var det, der skete på Sinai-bjerg i ørkenen. Det var pagten der. Det var ofrene i templet. Det var den store forsoningsdag en gang om året. Og ofrene hver dag. Og så var det påsken med påskeofferet, hvor der skulle slagtes et lam, og så skulle blodet smøres på dørstolperne. Og de havde lige fejret påskemåltidet den aften.
for at mindes, hvordan Gud havde ført sit folk ud af Israel. Nu sendte Jesus vinen rundt, og så sagde han, det er den nye pagt, at det var hans blod, og at de skulle drikke det. Jeg tror, at alle var klar over, at det her var noget særligt, og der var sådan helt stille i rummet, da vinbæret det gik rundt, hans blod. De havde måske ikke helt forstået det alle sammen, men forstået så meget, at det her var noget helt nyt. Og det her, det handlede om Jesus. Det havde været en meget speciel aften. Først var Jesus gået rundt og havde vasket disciplernes fødder. Peter havde brokket sig. Alting blev altid vendt på hovedet, når Jesus ville lære dem noget. Ham de så op til. Han gik nu rundt og vaskede deres fødder. Ham, som var deres rabbi, Jesus, som var Guds søn, for det var Peter overbevist om. Han havde knælet ned ved Peter og vasket hans fødder. Og så havde Peter reageret, aldrig i livet skal du vaske mine fødder, Jesus. Så Jesus kiggede på ham. Hvis jeg kan gøre det, så er du ikke lovet at dele med mig. Og så havde Peter mærket, hvor meget forkert der var i hans liv, og så havde han sagt, så ikke bare fødderne, Jesus, så hele kroppen. Men Jesus havde sagt, du er ren over det hele. Så var der sket noget underligt. Jesus havde sagt, at en af dem ville forråde ham. Det var sådan et mærkeligt antiklimaks i rummet. Øjeblikket før, det havde nok været det mest højtidelige og det mest hellige øjeblik, som disciplinerne havde haft med Jesus. Og så kommer den der ændring. En af jer vil forråde mig. Skulle en af dem forråde Jesus? I hvert fald så startede en diskussion, som de havde haft tidligere. Hvem af dem skulle være størst? Fordi den, der var størst, han måtte jo ligesom have sin ryg fri, så var det i hvert fald ikke ham, der skulle forråde Jesus. Måske startede diskussionen dengang Zebedæus-sønnernes mor bad om, at hendes sønner måtte få de bedste pladser i himmeriden. Der diskuterede det i hvert fald også. Nu startede diskussionen her om, hvem der var den største. Det måtte jo være den mindste, der skulle forråde Jesus. Men der kom sådan et mærkeligt fokus ind i den diskussion, fordi alle disciplinerne ville bruge argumentet om at være den største, som at rense sig selv, fordi så var det ikke mig, der var problemet. Det kan ikke være mig, for jeg er ikke den mindste. Og ligesom de andre, sådan brugte Jesus også, eller Peter også, den status, han synes, han havde i flokken, til i hvert fald at overbevise sig selv om, at det kunne jo ikke være ham, der skulle forråde Jesus. Det var sådan en diskussion, Jesus ikke skulle høre. Der var noget forkert over den. Størst og mindst i Guds rige, for Jesus hørte det jo, han vidste det jo. Så gik det igen, ligesom alle de andre gange, hvor Jesus kommenterede på noget, de havde sagt, at det hele blev vendt på hovedet. I forhold til, hvad Peter og de andre tænker. Jesus vender det hele på hovedet. I virkeligheden så er det jo os, der har vendt det hele på hovedet, og derfor skal Jesus vende det om igen. Men det gjorde han også her. Og så sagde Jesus klart og tydeligt, så klart og tydeligt, at det ikke kunne misforstås, at i discipleflokken, der er det lederens opgave at tjene, ikke at herske over de andre. Så kommer der sådan en mærkelig sætning, som jeg tror, at har stusset dem. Men I har været med mig i prøvelserne. Efter den diskussion om, hvem der var den største, som Jesus egentlig ikke skulle høre, så siger Jesus, men I har været med mig i prøvelserne, under mine prøvelser, blevet hos mig. Når Peter tænkte efter, så var det jo rigtigt nok, de var blevet hos Jesus.
Måske var det ikke kun fordi, de ville støtte Jesus. De var blevet afhængige af Jesus. Det var fordi, de ikke kunne undvære Jesus. Det var ham, der gav livet mening. Det var ham, der havde Guds ord. Jesus, som er Guds søn. Hvordan skulle jeg kunne blive andet end hos Jesus i min afhængighed af ham? Men det var så mærkeligt, for de disciple, som Jesus lige havde givet sit lemme og blod, og alligevel skændtes om, hvem der var den største. Lige præcis de disciple siger Jesus til, I er blevet med mig under mine prøvelser. Hvorfor sagde han ikke, jeg kan ikke bruge jer ud? Jeg finder nogle andre. Jesu disciple, det er dem, der har brug for Jesus. Dem, der er afhængige af Jesus. Og derfor var Peter og de andre blevet hos Jesus. På trods af modstand og de ofre, som det førte med sig. På trods af, at folkets leder var imod Jesus, og helt tydeligt heller så Jesus død og borte, og hans disciple væk med ham. Men de var blevet hos Jesus, for de kunne ikke leve uden ham. Så sagde Jesus, jeg overdrager riget til jer. Måske var Peter blevet helt stille. Diskussionen. På baggrund af påskemåltidet og den nye pagt. Jeg overdrager riget til jer. Det var sådan en voldsom oplevelse af næsten at blive taget på fersk gerning. Og så går Jesus bare endnu videre og siger, det rige, som er givet til mig, det overdrager jeg til jer. Han overdrager det til os disciple, der kun kan skændes om, hvem der er størst. Jesus havde sagt det før. Frygt ikke, du lille hjort, for jeres far har besluttet at give jer riget. Nu var det nu, Jesus overdrog dem riget. Det rige til dem, som Gud havde givet Jesus. Og så gav Jesus en opgave videre, at nu skulle Guds rige udfoldes. Af de disciple, som efter at have fået en ny pagt, skændtes om, hvem der er størst. Jeg der skændtes om, hvem der er den største, lige efter jeg har givet jer lemmer og blod og vasket jeres fødder, jer der er blevet hos mig i mine prøvelser, jer har jeg overdraget noget. Så siger Jesus, Simon, Simon. Han siger ikke Peter. Klippen. Det navn, han selv havde givet Simon Peter. Han siger, Simon. Jeg bad for dig, for at din tro ikke måtte svigte. Og at svigte, det er ikke bare sådan en engangssvipser. Det er, at det er slut, det er færdigt, det er det, ordet betyder. Det er der ikke mere. Satan gjorde krav på jer. Ikke kun på Simon. Satan gjorde krav på dem alle sammen. Ordet krav, det kan betyde, at Satan vil have tilbage. For Satan mener, at nu er Peter og du og jeg hans. Det mener han, vi altid har været. Så han vil have os tilbage. Det kan også betyde at få udleveret. Fordi Satan mener, at han skal udlevere det, som rettelig er hans. Og så kan det betyde at få for sig selv.
Satan vil have os for sig selv. Han vil ikke dele det med nogen anden. Og så vil han sigte os som hvede. Jeg læste, det betyder at slå i stykker. At hakke i små stykker. At ødelægge. Det er det, Satan vil. Han vil have os tilbage for at ødelægge. Han går omkring som en brølende løve og ser, om der er nogen, der kan sluge, som vi læste fra 1. Peters brev. Og så siger Paulus, at han giver sig ud for at være en lysets engel. Han gør alt, hvad han kan for at få os tilbage. I 1. Korintherbrev kapitel 1, vers 18, der står der, at ordet om korset er Guds kraft. Og ved du hvad, Satan vil have dig væk fra det ordet, fra Guds kraft. Han vil have os væk fra ordet om korset. Og Satan vil, at fokus skal være noget helt andet. For eksempel, hvem der er den største. For kristenlivet, det er en kampplads. Og det er en kamp. Det var der for Peter. Og Satan gjorde krav på Peter. Og Satan ville ødelægge Peter. Og Satan ville have Peter væk fra Jesus. Og det er en kamp for os. For Satan gør krav på os, på dig og på mig. Satan vil ødelægge os, ødelægge dig, ødelægge mig. Satan vil have os. Satan vil have dig og mig væk fra Jesus. Og den kamp, den fortsætter, så længe vi er her på jorden. For Satan vil blive ved med at finde os og få os og prøve at få os for sig selv. Han vil have dig og mig væk fra Jesus, og han vil alle midler gøre det. Selvom Satan er overvundet, selvom Jesus en gang for alle har overvundet Satan på korset, så kæmper Satan stadig for at få dig og mig væk fra Jesus. Simon, Simon, jeg bad for dig, om at din tro ikke måtte svigte. Så siger Jesus noget andet. Og når du engang vender om, så styrk dine brødre. Hvad har Peter hørt lige der? Når du engang vender om, det betyder, at Peter vender forkert. Der er noget, der skal laves om. Hvad skulle Peter have lavet om? Jeg tror, at han ville have væk, at Jesus ville have væk fra troen på sig selv. Væk fra overvejelserne, om han var stor nok i forhold til de andre. Når du vender om, så styrk dine brødre. For Jesus ville bruge Peter til at styrke ham, som ved, hvad der er kæmpe at falde. Peter sagde, Herre, sammen med dig går jeg gerne både i fængsel og døden. Jesus, jeg vil gøre alt for dig. Og i Markus evangeliet, der står der, der forsikrer han endnu stærkere, om jeg så skal dø med dig. Markus evangeliet er sikkert skrevet med Peter, som har sagt til Markus, hvad han skulle skrive, så Markus har været Peters sekretær. Det mærkelige er, at selvom Jesus har sagt til ham, at Satan vil sigte jer som hvede, så Peter ikke kampen. Han forventede den ikke. Selvom han på alle mulige måder inderligt tydeligt var blevet gjort opmærksom på alle detaljer i kampen. Er det ikke mærkeligt? Jesus havde sagt præcis, hvad der skulle ske. Inden hanen galer, så har du fornægtet mig 3 gange.
Peter faldt. Præcis som Jesus havde sagt det i alle detaljer. Peter, der gerne ville gå med Jesus i både fængsel og i døden, han svigtede. Ligner vi Peter? Ja, det gør vi. Og det gør vi alle sammen. I epistelteksten hos Jakob, der fik vi læst eller beskrevet det, man kunne kalde begærets psykologi, der drager og lokker, føder synd og ender med død. Der stod, ens eget begær, der drager og lokker en, så når så begæret har undfanget, sætter det synd i verden, og når synden er vokset op, føder den død. Mit begær. Det drager og lokker. Og jeg kan ikke undgå at høre det, når begæret drager og lokker. For der er noget inde i mig, der elsker begæret. At det føder synd, og det ender med død. Og derfor er det farligt. Og Satan bruger den forbundsfælde i os, at jeg elsker begæret, for det gør med gamle mennesker. Jeg vil begæret. Hvor var Peter dagen efter den her aften? Jeg er overbevist om, at han var ved korset. Hvis du læser Markus evangeliet, det kan du prøve at gøre, når du kommer hjem, kapitel 15, hvor korsfæstelsen er beskrevet. Der er nogle detaljer i teksten, som Peter har med, altså Markus har med, som de andre evangelister ikke har med. Navne, hvem de var i familie med, osv. Jeg er overbevist om, at Peter stod ved korset, så Jesus, så ham dø. Så er der særligt to detaljer i Markus evangeliet kapitel 15, som jeg vil bede dig at lægge mærke til. Den ene af detaljerne har Matthæus også beskrevet, at de ville give Jesus vin med myrer i. Det skulle være sådan for at tage det værste af smerten. Men Jesus ville ikke have det. Jesus havde taget alt synd, alle overtrædelser, alt hvad der var forkert på sig, som om det var ham, der havde gjort det. Og Jesus ville betale prisen fuldt ud. Det skulle ikke lindres. Der var en pris, der skulle betales, og den ville Jesus betale. Så er der i Markus evangeliet en lille bemærkning, som vi faktisk kun finder der. Og der skriver Markus, således gik det skriftord i opfyldelse, der siger, og han blev regnet blandt lovbrydere. Jeg synes, jeg kan mærke Peters smerte. Han blev regnet som mig. Han hænger der, fordi han blev regnet som mig. Peter har set Jesus på korset. Han har set ham dø. Han har set ham blive taget ned. Livet af Jesus. Og så påskemorgen, 3 dage efter, så var der 3 kvinder, som gik ud til graven. Maria, Maria og Salome. Og de kommer til en tom grav. Og der står, at der sidder en ung mand klædt i hvidt inde i graven og siger, han er ikke opstået, eller han er opstået, han er ikke her. Gå og sig til hans disciple, at de skal tage til Galilea. Så kommer han der. Så står der, gå og sig til hans disciple og til Peter. Og til Peter.
Hils disciplene og Peter. Husk særligt Peter. Jeg blev opmærksom på at prøve at huske Lukas evangeliet kapitel 22, når jeg læser Peters breve. Når du engang vender om, så styrk dine brødre. Der er en ballast i livet med Jesus og fra kampen i Peters liv, som man kan høre. Og der er en grund til, at Jesus siger til Peter, når du vender om, så styrk dine brødre. Bibelen skjuler ikke fejl. Og nogle gange så har man næsten fornemmelsen af, at jo større leder der er tale om, jo flere fejl skal der udmeldes. David. Abraham. Jakob, Isaks søn, Abrahams barnebarn. Peter. Eller Paulus. Jeg, som har forfulgt Guds kirke. Det er fordi, at dem, der er vendt om, det er dem, der er vendt om, som skal styrke brødrene. Fordi de ved, hvad det handler om. Kampen. Smerten. Dem, der kender kampen, kender faldet og ved, hvad det er at vende tilbage til Jesus og leve i afhængighed af ham. Det er dem, der skal styrke. Det er dem, der har oplevet der i deres eget liv, at Satan går rundt som en brøvende løve, og øjeblik efter så ligner han lysets engel. Og han vil kun én ting. Det er at ødelægge og hakke i små stykker. Han vil tilbage, Satan. Men Jesus er stærkere. Flygt til ham. Bliv hos ham. Vær hos ham. Vær hos Jesus i din afhængighed af ham. Han, der blev regnet som synder for mig, fordi han tog min synd. Jesus, som sagde påskemorgen, hils især Peter. Og det er dem, som har set Jesus på korset, som skal styrke brødrene. Jesus opgiver ikke Peter eller nogen af os. I Hebræerbrevet kapitel 7, vers 25, der står der, derfor kan han også helt og fuldt frelse dem, som kommer til Gud ved ham, fordi han altid lever og går i forbøn for dem. Derfor, det henviser til faktisk, at Jesus lever. Et citat til, at Jesus er evig, fordi han har overvundet døden. Det gjorde han den morgen, han sagde, hils især Peter. Fordi han altid lever og vil gå i forbøn for dem. Jesus lever og går i forbøn for os, som kommer til Gud ved Jesus. Og ved du, hvem det er, Jesus går i forbøn for? Det er dem, der ikke kan undvære Jesus. Ligesom Peter. Så vil vi slutte med det vers, vi startede med. Eller de vers fra 1. Peters brev, kapitel 5. Vær overvågne og på vagt. Jeres modstander, djævlen, går omkring som en brølende løve og leder efter nogen at sluge. Stå ham imod, fast i troen. I ved jo, at de samme lidelser rammer jeres brødre her i verden. Og når I må lide her en kort tid, vil al nådes Gud, som har kaldet jer til sin evige herlighed ved Kristus Jesus, selv udruste, støtte, styrke og grundfeste jer. Magten er hans i evighed. Amen. Lad os bede.
kære Jesus, vil du holde os tæt til dig. Tak, at du går i forbøn for os, som har sådan brug for dig. Tak, at du ikke smider nogen væk, men du vil i stedet frelse. Amen. Vi vil rejse os og med apostlen tilønske hinanden, at vor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab må være med os alle. Amen.